Det er en dansk anime-klub. Mit navn er Kiva Snowball. I dag vil jeg lave en video, der handler om bootlegs. Hvordan du kan sport bootlegs. Hvordan bootlegs ser ud. Lidt om, hvad jeg ved omkring bootlegs. Det her er kun anime-DVD baseret på det, hvad jeg ved om. Jeg ved ikke noget om, hvad hedder det... figurer, og jeg ved heller ikke noget om de andre anime ting, hvordan man spotter bootlegs der. Men jeg ved med anime. Jeg har så 3 bootlegs. Jeg ved også. Jeg er en, jeg er ikke helt ved med bootlegs, men jeg viser jer, og så viser hvordan en bootleg ser ud, hvordan rigtig DVD ser ud, og så har jeg en, jeg faktisk ikke er i tvivl om bootlegs, men tror jeg er bare en billig kinesisk version. Og så har jeg en billig fremstillet anime. Alle de her ting har jeg tænkt at vise jer. Jeg har tænkt at snakke om det firma, der har lavet de her bootlegs. Det var helt tilbage i 2008. Jeg har faktisk ikke rigtig haft noget med bootlegs at gøre siden, så det kan godt være, at nogle af mine informationer er lidt oldies. Ikke helt opdateret. Og så vil jeg snakke lidt om en hjemmeside, jeg har købt dem på. Hjemmesiden er lukket nu. Men det kommer vi til. Den første jeg viser er en bootleg, der hedder Honda X Hunter. Og det er den første Honda X Hunter i 2011 versionen. Som sagt, den her købte i 2008. Så den var ikke engang udgivet nu. Og det er den her, Honda X Hunter. Se om vi kan få kameraet til at fokusere. Jeg ved ikke, om den kan gøre det bedre end det der. For det første, den nemmeste måde at se, det er den bootlegs på. Det er faktisk DVD 9. Hvis der står DVD 9 på, så er det en bootlegs. Og det vil jeg garantere dig på 100%. DVD 9 er en dual lace DVD, så vidt jeg husker. Jeg kan lige faktisk tjekke op på dem alle sammen, mens vi er her. DVD 9. Jeg mener, DVD 9 betyder, at det er en dual lace. DVD 5 er vist bare en single lace. Men det skal jeg lige tjekke op på. DVD 9 indeholder 8,5 GB. Single side, dobbelt lace. Ja, det er en 2 lace DVD. Og ingen firmaer skriver, hvad mange lag der er. Du kan faktisk godt se det på Blu-ray, så har jeg lagt mig at se, der står RB50 eller sådan noget, hvis det er en 2-lads DVD. Men DVD'er, der mener jeg ikke, de skriver mange lags der på. Hvis de egentlig gør det, så skriver de med tekst, hvor der står 2-lads, eller single-sided, eller two-sided, eller mange sider, der er printet på. DVD'er som regel ensidesprintet. Det vil sige, der er cover på den ene side, og en og brændet på den anden side. Det hedder single side brænding. Nogle kan du få, hvor du bare flipper disken, så er der brændt på begge sider. De er lavet lidt specielt. Jeg tror faktisk kun, jeg stødte på det en gang. Og så er der double lace, det betyder, at det er faktisk 2 DVD'er oven på hinanden, sådan, så du kan have dobbelt så meget indhold. Knap nok 9 GB. Men det lukker der. Det er i hvert fald den nemmeste måde at se på. Det var det ene. Det andet. Det er det, jeg mærker. Jeg ved ikke, om jeg kan få den til at fokusere på det mærke. Jo, V-Scape. V-Scape er et firma helt tilbage fra 2008. Jeg tror faktisk, det var en hel del før os. Jeg tror faktisk, helt tilbage fra 2006. Jeg tror faktisk, de er lukket. Lad os tjekke.
Viskæb er en af de største bootlegs firmaer, jeg kender. Det var ikke det, jeg søgte. jeg tror, at hjemmesiden er et firma lukket. Jeg kan ikke rigtig... Ikke nogen gamle animeboxes, jeg kan finde. Men Viskæb er i hvert fald en af de største bootleg-sider, jeg kender. Og så er der en anden måde, du kan se det på. Det er klistermærket hernede. Det er snart det klistermærke. Jeg kan ikke få den til at fokusere. Ja, det er nok ikke meget godt der. Først frem på klistermærket. Jeg kan ikke finde ud af, hvor fanden. Den, nej. Ups. Ja. Der skal vi se, der står Honda X. Der står Viskæb Enterprise. Og så står der datoen, den er blevet lanceret. Grunden til, at de kun skriver Honda X, det er fordi, at der er allerede licens på Honda X Honda. Der er åbenbart ikke nogen anime, der hedder Honda X. Det de gør, det er, at de køber billig licens, og laver på Honda X, og så prøver på, fordi så er der nu anden decideret lanceret lands, copyright lands på, så er der licens på, uden at være licens på. For da den her var 2008, så er der rimelig mange fejl på coveret alene. Jeg mener, de er meget bedre i dag. For det første kan du se, der står vold 1-92, end OVA. Der skulle have stået episoder. Vold er, når en sæson er delt op i flere part 1 og part 2. Vold 1 eller vold 2. Det kan også være, hvis du har flere DVD'er. Vi har en boxset, og så har du DVD 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så det er vold 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og hver vold indeholder mellem 1 til 4 episoder. Det er sådan lidt op og ned. For eksempel Helsing Ultimate. Der er kun én film på hver vold. De udkom én gang. Jeg mener, var én gang cirka om året. Og så er nogle andre, der er flere episoder på. Så en vold er ligesom en bog. En vold indeholder flere kapitler. En vold indeholder flere episoder. Alle voldene sammen skaber en sæson. Lad os se lidt der. På det hvide her, baby. Jeg har fået hække. Det var det, jeg tænkte. Der står igen det ved den i. Der står der... Det ser Dolby Digital, hvilken jeg kan fortælle, det passer i hvert fald ikke. Det kan godt være nok, den gang jeg blev rivet med Dolby Digital, men det er så dårlig lydkvalitet, så det kunne lige så godt have været alt andet. Der står der fjernsyn med 3 tal og 4 brikker nedenunder. Jeg aner ikke, hvad det betyder. Der står der, der er 3 diske, hvor der står 3 på, hvilken jeg heller ikke har nogen ensom, hvad det betyder. Så står der NTSC, hvilken der står all over. Hvilken passer, men det kunne, fordi det er en ribbet version. Så den kan godt være, den er ribbet NTSC all. Så en 4-3. Det synes jeg meget anime var i omkring 2008. Der var også widescreen. Der er faktisk widescreen helt tilbage til 1960, eller hvad fanden det var for noget, der var fuldstændig sygt. Hvor gammel widescreen faktisk er. Så står der japansk og mandarin. Jeg ved, om I kan se lidt bedre for jer. Japanese og mandarin, eller hvad fanden der står, cartoon version. Jeg har aldrig forstået, at de skriver version efter, fordi... Det er jo ikke en decideret version, eller det kan man godt sige, det er, når det er ribbet, men der burde nok have stået stort på sprog. Her står der kinesisk, engelsk og malaysia.
Eller Malaysia. Ja, jeg mener, det er Malaysia. Og første. Du finder ikke kinesisk undertekster på anime, hvis de ikke er afportet fra Kina. Japansk anime har ingen undertekster, og kun japansk tale. Det er sjældent, jeg faktisk ser, der er japansk undertekster på japansk anime. Anime, der bliver importet i Kina, får kinesiske undertekster. Og måske også det med Malaysia, det ved jeg ikke noget om. Hvis de bliver udgivet i Europa, og får de engelske undertekster. Nogle gange engelsk sprog, og så japansk sprog. Men aldrig kinesiske undertekster. Det eneste tidspunkt, du ser kinesiske undertekster på europæisk animer, er, når de er fuld med undertekster fra hele verden. Så vil du se japansk undertekster, du vil se kinesiske undertekster, du vil se fransk undertekster, du vil se tysk undertekster, du vil faktisk se undertekster fra de fleste lande i verden. Det er ene tidspunkter, du faktisk vil se kinesiske undertekster på en anime eller en anden form for film. Men de vil ikke bare have engelsk og kinesiske undertekster. Det finder du ikke. Hvis du gør det, så er det bootleg, og det vil jeg gerne garantere 100% for. En anden ting er, nu ved jeg ikke om, du kan se den. Autofokus. Så. Teksten her. Den der tekst er udmærket. Men som regel, hvis du læser teksten igennem, og du finder stavefejl, eller du finder ud af, det en direkte kopi fra AnimeDB, eller hvis du der står noget fuldstændig latterligt, som ikke passer med animen, så er der også garanteret en bootlegs. Jeg kigger meget på det her klistermærke. Jeg kender det faktisk ikke. Jeg aner ikke, hvad det her klistermærke er. Der står noget med Tulen, Kupen, og så står der et nummer. Jeg tror, det skal forestille være DVD-nummeret, ligesom de skriver på. Lad lige tjekke den gang. Så skal vi se, hvad nummeret står. 5-6-0-4-9-3-3. Ja, det var det, men det var overhovedet ikke det, der er med. Det skal gå til, at bare forestille at være et DVD-nummer. Det er en DVD-film, og jeg kan fortælle dig, det er i hvert fald ikke den, der er en Dante Revolution-film. Så det er i hvert fald noget humbug. Fokus. Sådan. Lad os se lidt på disken. Den ligger allerede løs. Gør klar til jer. Når jeg sætter disken ud. Og det første i øjenfaldene med den her disk, hvis det her kameras ud af autofokus. Sådan. Du kan se, der står volt 1-24, og selvom det var en volt 1-50, og det står der på alle diskene, så er der en normal DVD-logo på den gang. Det var altid noget, i stedet for DVD 9, som der står på den anden. Så står der lidt tekst hernede. Den er også meget mat i det. Meget mat kan også være en tegn på bootlegs, eller bare et firma, der er meget fattig, hvilket jeg kommer til at vise dig lige om lidt. En anden ting er indersiden her. Der er ikke nogen stregkoder på whatsoever. Lad os fokusere. Kan du godt se? Det er bare en blank, fuldstændig ridset skive. Der står lige et par numre, det er sådan det. Og det er simpelthen nummer på disken. Der er altså nummer på disken. Ingen copyright protection, ingen stregkoder for firmaets side, intet. Det er bare en blank disk. Det er også en anden måde, man kan se det på bootlegs eller ej. Lad os se, der står her. All white reserve, otherwise copy, reduction, having leading public performance and broadcasting prohibit. Den siger bare lige sig selv, at den er det så ulovligt.
Og det var min Honda X-Honda. V-Scape, som jeg sagde, var en af de største, jeg tænkte. Der kan være kommet nogle nye siden. Jeg har ikke købt bootleg siden, fordi jeg har lært, hvordan man kan se, om det er bootleg eller ej. Så jeg har ikke været ude at købe nogen. Prøv at undgå dem, da der har været nu bootlegs. Jeg ikke er med, ikke vil support bootlegs. En anden måde at undgå bootlegs på, er at lade være at købe fra eBay. eBay er fuldt med bootlegs. Så lad være at købe fra eBay. Køb fra Amazon. Jeg har hørt, at Amazon godt kan sælge bootlegs. Det er ikke noget, de bonder for, hvis du oplever, at du kommer til at købe bootleg. Webport, firmaet, du har købt det fra. Butikken, whatever du kalder det, du købte det fra. Og de bliver fjernet fra Amazon. Efter en advarsel, eller to, efter. Jeg ved ikke lige, hvor mange advarsler får, men du får nogle advarsler, så hvis de ikke stopper med at sætte bootlegs, så ryger det ud. Den næste service er Blot Plus. Som du kan se, så er de samme kendetegn her igen, mere eller mindre. Her står der så bare DVD'en nede i hjørnet. Lad os se, om jeg kan få det her kamera til at fokusere. Se, der står bare DVD'en nede i hjørnet, står på DVD 9. Der står stadig volt 1-50, og int. Volt og int er en kendetegn på alle bootlegs fra 2008. Igen nede i hjørnet, WeScape. Igen, klistermærket. Dog, der er en forskel på det her klistermærke, og det andet står for. Jeg ved ikke, om man kan se det, men der står The Last Vampire. Blot The Last Vampire var en anime film, som foregik, som foregik mellem Blood Plus og Blood C. Jeg er ikke 100% sikker, så jeg er ikke rigtig fuld med i dem. Jeg har faktisk ikke set Blood Plus færdig. Jeg gik stå midt i serien, og så fik jeg aldrig rigtig set videre. Jeg har hørt, at Blood C skulle være dårligere end Blood Plus, så dem har jeg slet ikke rørt noget ved. Så en anden ting er stadig nede, ja, som du kan se på det nede igen. Igen står der de der diske, hvor der bare står 1 i stedet for 3 der engang. Igen de der 3 tal med prikkerne. Der står en CC All. Ja, på den her står der ikke DVD 9. Der står bare DVD. Der står der Japan version. Igen, jeg ved ikke, hvad det mener med version. Der står en lille tekst omkring animen, den handler om. Jeg kan faktisk ikke beskrive en skid om anden. Ja, lidt godt, men ikke ret meget, hvad det egentlig handler om. Så står der firmaets navn, WeScape Enterprise, bla bla bla, og sådan en adresse, som er falsk. Vi har igen det der lorte logo heroppe, som ikke passer. En hvid grim æske og en løs DVD. ja. Har jeg forvandt på. Sådan. Se ind på fokusprocent. Altså. Så står der volt 1-92 DVD. Og som du kan se, så har jeg fået byttet rundt på dem. Lad mærke til, at jeg havde X-Hunter før. Og så var Blood Plus, jeg viste. Og nu er det Blood Plus, jeg har ikke sådan. Så det rigtig, går rigtig godt for mig. Jeg har byttet rundt på mig, og jeg lagde faktisk ikke engang mærke til før nu. Så det er endnu bedre godt gået for mig. Men anyway. Det her, det er sådan Honda X-Honda æsken ser ud. Og så må jeg heller lige få byttet rundt på dem, så de ligger i de rigtige æsker. Og I så Blood Plus. Det er jo det, hvordan det ser ud. Den her er også mat i det. En af de bedre. Det er stadig mat. Se. Blot plus. Så
Det er rigtig godt for mig, det her. Jeg får byttet rundt på dem. Jeg ser dem heller aldrig. Jeg har dem bare som en reminder. At hvordan bootleg ser ud. Og det var mere eller mindre de ting, jeg lige kunne huske i hovedet. Hvordan bootleg ser ud. Klistermærket er den mest kendende kendetegn på bootlegs. Hvis man har det klistermærke på, så vil jeg garantere med 98% chance for, at det er en bootleg. Så ser jeg, hvis jeg viser jer nogle andre eller mere. En af den her. Den her har jeg ingen idé om, er en bootleg eller ej. Jeg har lavet al form for research, jeg kunne omkring den her med. Og den her version af med. Og så vidt jeg kan se, så er den lovlige anime, dog bare en billig kinesisk, japansk, whatever version. Der står på japansk bagpå. Der er fokus. Alt står på japansk. Der står et eller andet hernede. Original japan, engelsk, dobbeltsprog, engelsk undertekster og alle to alle kode DVD disk version episode 1-12. Så og foran. Og det er ikke engang fordi coveret er dårligt lavet. Der er ingen af de her mærker der siger at det skulle være en bootleg. Under mig bare der er engelsk undertekster og sprog. Så har vi disken. Disken er lidt mat. Og det var en af de ting, der virkelig slog break på, at det muligvis er meget bootlegs. Dog kan du se, der er et nummer hen over disk. Det er anime-nummeret, man kan søge på. Og det skulle meget gerne være for mofo, der kommer frem. Så var der en anden ting, jeg talte om. Det var stregkoden her bagpå. Og der er faktisk en meget, meget lille en, der er pissevær at se her. Den er dernede på den. Så jeg kan få ham lyset rigtigt, så den faktisk kommer frem. Jeg tror ikke, jeg kan. Hvad er det hvad? Jo, der. Den der lyser dernede på den. Den der lyser der, det er en stregkode, så det kan godt virke som om, der faktisk var copyright protection på, eller i hvert fald et firma, noget firma stregkode på. Der står ikke noget navn. De store firmaer, der har mange penge, de skriver altid navn på både copyright firmaet og firmaet, der har udgivet den. Her står der ikke noget, der er bare en stregkode. Og så står der selvfølgelig F004-1, fordi det er desk 1. Den anden skulle meget på -2. Sådan også. Så jeg er meget tvivl om, det her faktisk er en bootleg eller ej. Som jeg siger. Der er intet, der hentyder til det faktisk. Det er en bootleg ud over det. Kvaliteten. Næsten skriger det. Men alle tingene, der er på, siger mig det modsatte. Der er DVD-mærke på. Hvis jeg finder DVD'en, der er stregkode på, hvilken betyder, at den faktisk er udgivet af en firma. Muligvis også copyright protection på. Der er ikke noget, hvor der stod af vores DVD 9, der er ingen klistermærker, der er ikke noget. Så det her virker bare så, kom om, det er bare en billig udgivelse. Lovlig billig udgivelse af en anime. Næste, hvis der er en direkte lovlig version, det er Resident Evil. Udgivet af er det Capcom? Jo, Capcom. Nu kan se her, der er alt hvad der skal være på. Der er navnet af Capcom, der er udgiveren, der er Not Fremantle, der er DVD-mærket, der er PAL, og der er AON-kode, og der er endda en DVD-kode. Jeg får det ikke, for det er sådan. DVD-kode til at finde animeen. Og ja, det er en anime. Fordi den er Capcom er japansk. Resident Evil er japansk. Den hedder normalt rigtig Biohazard. Det hedder bare Resident Evil uden for Japan.
Så i mine øjne er det her faktisk en anime. Jeg ved faktisk ikke, om man kan finde på AnimeDB. Har ikke tjekket. Det er en af de ting, jeg går efter. Hvis den ligger på AnimeDB, så er det en anime i mine øjne. Hvis den ikke ligger på AnimeDB, så er det ikke en anime. Jeg mener, at de bare ikke er noget at få opdateret animen. Så selvfølgelig, der er jo den undtagelse. Men ellers, hvis den ikke ligger på AnimeDB, så er det ingen anime. Jeg tror faktisk, det er en UK. En engelsk version. Ja, der er UK. Den er den britiske version. Jeg vil se. Der er også stregkoder det hele lortet bagpå. Lad os se, vi kan få den. Fokus. Fokus. Lad os se. Stregkode. Der er faktisk næsten stregkode næsten hele vejen rundt. Så er der nummer og nogle andre under alle ting. Det kan godt være lidt svært at se. Men man kan ligesom fornemme sig. Det er sådan en lovlig, det er jo DC ud. Den her, der er ingen tvivl på, er ulovligt. Du kan også kigge bagpå. Der er alle de ting, der bør være på en copyright DVD. Nej, en copyright DVD siger jeg. Ja, det er vel en copyright, en lovlig DVD. Så her er der ingen tvivl om, at den her er ulovlig. Er lovlig, rettere sagt. Er den her lovlig. Og så har vi det, jeg kalder for en billig DVD. Den her. Det bliver ikke billigere end det her. Det er, den her anime er lavet af AnimeWorks Classic. Det er genbrugt coveret. Bagpå er en typisk standard. Som viser selvfølgelig, at det er lovligt. Og alle de ting, der skal være på en lovlig anime. Der fortæller alle de rigtige informationer. Og ikke noget, der virker som om det er bootleg eller noget. Nu skal jeg vise jer hvad, der får den til at være rigtig billig. Badang! Det her. Så bliver det ikke billigere. Der er et stykke plads, det var knækket, jeg kan se. Det bliver ikke billigere end det her. De har sparet coveret, printen på disken er væk. Så. Men den er fuldstændig lovlig, den har vi også have stregkoderne på. Der er den også. Fokus her. Come on. Ja, jeg tror ikke, det bliver bedre. Den har også stregkoderne på. Som der skal være. Kan du se der i højre side? Der er også stregkodeværk. Så den er 100% lovlig. Det bliver ikke bedre end det her. Eller det bliver ikke billigere end det her. Jeg tror heller ikke gav en skid på den. Jeg kan ikke lige huske, hvor meget jeg gav den ud, men det var nar. Jeg fik den næsten kylet i nakken. Så det kan jo også blive for billigt, hvis man... Jeg mener, hvis du bare var ejer den, så det er jo en fin version, men... Jeg er sådan, jeg vil gerne have noget cover og noget med, så det... Så ender det op med at gå ud og købe den igen. Fordi det er for billigt i mine øjne. Men det var nogle af de ting, du kunne se. Om er copyright position og alle sådan nogle ting, om du kan se om de bootlegs. Jeg håber, du lærte noget af den her, eller den her video. Hvis du har nogle spørgsmål omkring bootlegs til anime, så vil jeg gerne prøve at forklare dem. Forklare om, hvad jeg ved og sådan noget. Og så lige en ting, jeg sagde, jeg vil snakke om, inden vi slutter af. Det er, hvor jeg købte den. Jeg har købt den på en hjemmeside, der hedder All Anime. Nej, hvad hedder den? Den hedder Anime... Anime on Discount hedder den. AnimeOnDiscount.com. Hjemmesiden er lukket nu. Den eksisterer ikke mere. Jeg personligt har selv reporteret den til FBI. Fordi der fandt ud af, det var bootlegs. Jeg kontaktede dem. De påstod, de havde... lovlige licensrettigheder til mig, hvis jeg havde problemer, bla bla bla, så skulle jeg bare sende den tilbage til dem. For det første, det ville koste mig en bundegård at sende lortet tilbage til dem. Jeg vidste ikke, om de ville refund den til mig, selvom de sagde, at det var et firma, jeg ikke rigtig stole på. Så jeg valgte bare at beholde den, og så gik jeg ud og se anmeldte dem til FBI. Og jeg tror, det var 2 år efter, eller sådan noget, så lukkede firmaet ned. Så... Tænk jer om, når I køber anime på nettet. Og en anden ting,
hvis I køber anime på Korns. I har ret til at se disken. I har faktisk ret til at åbne DVD'erne, før I køber dem. En af de ret, vi har i Danmark, er, at I har ret til at inspektere. Du har ret til at se på de ting, du køber, før du køber dem. Du skal dog vide, at hvis de pakker ind i folie, eller plastik, eller hvad fanden det hedder, det der cover, de pakker ind i. Hvis de pakker ind i det, og du siger, at du vil se disken og se indholdet af den, før du køber den, og der er intet tegn på din bootleg, intet tegn på, at den her er ulovlig, så skal du købe den. Fordi du faktisk har åbnet forseglingen. Så skal du købe den. Men hvis det er en bootleg, har du faktisk ret til at lade være og ikke at købe den. Og du har også ret til at gå ind og brokke dig til kornen. Hvad er det, jeg råder til? Hvis du oplever, at det ikke hjælper. Og brokke dig til kornen, at kornen ligesom er ligeglad. Convention. Så bør du gå til politiet. Fordi det er ulovligt at sælge bootlegs. Bootlegs er kopivarer, der ikke er copyright og ikke er licensrettigheder på. Så det er faktisk lige så ulovligt for dig at købe dem. Det er faktisk ulovligt at eje bootlegs. Og du kan faktisk få en rimelig stor bøde for det, hvis politiet vælger at anholde dig for det. Hvilken jeg ikke har oplevet nu. Jeg har ikke oplevet folk, der ejer bootleg, blive faktisk få en bøde for det. Jeg har dog oplevet butikker få bøder og lukke ned på grund af det. Så tænk om, før I køber animere. Tjek dem godt og grundigt, før I køber dem. I har ret til at få tjekket dem, før I køber dem. I har ret til at se disken, I har ret til at se alt. Selv hvis der er forsegling på, har I ret til at se dem. Dog skal I købe dem. Hvis der ikke er noget galt med dem, det er dog noget, I kan tænke over. Ja, men jeg tror, det var det. Som sagt, hvis I har spørgsmål, send dem til mig. Jeg vil gerne svare på dem, hvis jeg kan. Jeg ved ikke noget bootlegs eller det andet end animere. Hvis I har andre spørgsmål, selvfølgelig er I også velkommen til at spørge. Jeg vil gerne svare så godt, jeg kan. Men jeg tror, det var det. Alt for den her video. Ja, det var det. Thank you.